gang jeg siger det hemmelige ord i dag, som er butter chicken. Er der nogen, der kan lide butter chicken her? Har du aldrig smagt butter chicken? Næste gang jeg siger ordet. Menanbrød. Butter chicken! Kør, Charlie, kør! Ilan efter ham! Ilan efter ham! Sidestep! Efter ham, Mads! Efter ham! Kom, Felix, efter ham! Mads, han jagter dig! Godt det der, Ron! Spurt så godt du kan, Mads! Spurt! Kom, Charlie! Godt det der! Vend lidt, Mois, vend lidt! Du kører, Mois, kør! Og vi spiser ham. Du har ham. Kom, Cornelius, du kører! Fuld skrue på, Charlie! Hele vejen hjem, hold pause! Kom, Ilan! Kom, Mads! Kom nu, Mads! Han henter dig, Mads! Kom nu! Hele vejen over! Godt, Felix! Kom nu, Jas! Kom Frederik, hele vejen over! Udmærket, drenge! Igen hænderne op på hovedet, træk vejret, nu skal vi lave lækre boldøvelser.